Freunde. Dann hammer den. Den Hammer. Okay, vielen Dank. Bist du ein Hammer? Das ist genug, die mal spielen. Der Hammer. Wer denkt? Die Korbeck. Der Flair. Der Flair. Du schon gelernt, die Holle hinten. Oh, man. Thank you.
Ich habe keine Probleme. Oh, schräg, schräg. Das ist gerade so langweilig. Vi vil afsløre, hvor er
program ud, der hed Jupiter Channel CT. Og det ville det ikke. Det er der Jensen fra en anden løb, og det er fra bevægende over. Det virker egentlig usandsynligt at tro, at der ikke skulle være opstået intelligent liv andre steder, et eller andet sted i Mælkevejen. Og der er en eller anden stjerne et eller andet sted. Og hvis man så ser på sådan en kugle her, altså et udspil af en kugle, med en radius på 1000 lysår, med solen som centrum, så vil der 1 ud af 10.000 af alle de her stjerner, som der findes altså cirka 1 million stjerner inden for den her gruppe her, som blot er samme type som solen. Hvis der bare i en periode på 10.000 år havde været en eller anden civilisation, som har udsendt en eller anden tilfældig radio, så vil vi netop nu modtage cirka 6 signaler. Problemet er bare, at vi ved ikke, hvilken frekvens det er, de sender på. Men i 1955, der opfangede et eller andet radiosensor. Det første gang et radiosignal ude på rummet, som ikke bare var ternisk støj. Signalet det var på 16 megahertz, og det viste sig, at det var den såkaldte radiostorm fra Newton. Og det vil sige, at de her stråling, som er udsendt af elektroner, der blev accelereret i Jupiters magnetfelt. Altså, skulle vi på et tidspunkt, hvis man ser det ude fra vores galakse, altså fra andre galakser, så er Jupiter den kraftigste planet, der udsender at de ikke findes.
har jo fornøjelsen af at præsentere vores sæson. Ganske vist en lidt nedeskaleret og forsimplet version af den oprindelige fra 1955. Og vi har så valgt at kalde den Jupiter Channel Sæson. Så fra nu af og indtil batterierne vi slipper op på vores interesse radio, så vil Jupiter Channel Sæson uopførligt være rettet mod i det lille rum for at deltere det meste signal til Jupiter. Det er sandheden, du må sige, at stå for at spænde et øjeblik og stort skønt. Se til længe leve. Vil du så ikke sende tilbage på den kanal, ikke? Jamen samtidig så har vi det. Hvorfor kan du kun modtage Jupiter? Nej, fordi ikke. Hvad tror du, det stærke signal er, der kommer ud på det sæssystemet, ikke? Det er et signal, som jeg tror, der er nogen chance for at modtage nogen steder, ikke? Det er det signal, ikke? Hvad er det, der er så unikt ved det? Det er det kraftigste, ikke? Det er rart, der på Jupiter, ikke? Det er det eneste, der er uden for solsystemet, ikke? Ja. Hvorfor? Det kan vi jo ikke sige, ikke? Men vores idé, det er, at det er langt det stærkeste signal, ikke? Det er, derfor så kan der være en vis sandsynlighed for, at man burde lytte på den frekvens, ikke? Det gør vi med den der. Hvad er frekvens af det? Ja. Det er derfor ikke 16 megahertz. Det er her. Det er ganske sandt. Det er meget fint. Jeg har nu lige hurtigt, ikke? For du skal jo ikke gå.
Jeg er lige glad for en nål. Nej, det er nål. Du skal ikke række den over. Vi har været rundt. Du regner nul. Ja, nul. Det er jo for sent. Vi har ligger bare alle dem, der kommer fra UA, de kommer ikke. Henning, dem har vundet. De kommer nu. 79. Herovre. 37. Ved du hvad? Du betaler dig smad. Nej, du har ikke smad. Nej, han skal have nej. Hallo. Hvad laver du, Omi? Det tror jeg ikke. Er der præmie over en ting? Følg den ind. Ikke her. Det Tillykke! Tillykke, kom lige! Godt! Jeg har den store fornøjelse at overrække nu en honorabel 5. plads til vor ven Lasse fra Aarhus! Står af et stykke vaskeægte, 3 behagelige, Tibetan, plus 1 fadøl. Hvem vandt? Det var 5. slag. Ja, så finder I 3 den gule. Nej, hvis det er meget. Den meget utroligt flot og dygtigt klaret 4. plads, det er Jesper L. fra Annex. Ej, en anden kære! En anden kære! Ja, jeg kan godt tage det. Jesper fra Annex. Boom! Nej, det er dig. Kan det ikke vinde? Nej. Altså, ja. Nej, det tror vi ikke på. Hvad kan vi sige, at han er ikke her? Nej. Øj! Det vil sige, det er helt skidt, det der, ikke? Så går det bare til et godt formål. Jamen, så må den jo gå til et godt formål. Så går den i stedet for til Omis! Og han får den gule slange dernede. Yeah, sammen med en fag. Nå. Ja. Og så når vi så til den meget udmærkede tredjeplads. Som vinder en mini-frispil plus en fadøl, og det er Kasper fra 3. Ja. Her, den der, og en fadøl over i baren. Tillykke med det. Og Stefan, han går det. Så det er bare, du får en ekstra fadøl. Okay. Du får bare en fadøl, så får du den anden præmie lidt senere. Vi har en mere af dem. Godt! Til mig, udmærket anden plads, der har vi en ægte brav. Plus en fadøl, og den er hundet af Morten Pedersen. Fra 3X. Ægte halvøje tårne der, en fremragende intelligent legesag der, som hører med i levere restdrengs. Hvad altså, den er vundet af 2 elever fra anden sæt, der har arbejdet sig. Kim og Stefan! Ja! Og de henter også 2. Hey, I don't care. You're the one that's the one.